Frederik Ibsen, sæsonens første clean sheet i dag. Hvad betyder det for selvtillid? Det betyder ikke, det er altid dejligt at holde nullet, og det er lang tid siden, men lige nu der står vi med en følelse af, at vi ikke fik så, hvad vi skulle have haft. Så det fylder mest lige nu. Jeg tror mere, det er folk omkring, der taler meget om i forhold til clean sheet og ikke clean sheet sidste gang. Der vinder vi 2-1, og der har jeg en gevaldig bedre følelse, end jeg har lige nu, selvom jeg holder nullet. Så lige nu står vi med en flad følelse. Det fylder gevaldigt mere, end hvorvidt jeg holder nullet eller ej. Hvad mangler i dag for, at vi tager sejren? Det er et godt spørgsmål. Vi skaber jo det, man kan forvente. Ikke? Der står en rutineret herre nede i målet, som tager fra på ja, flotteste vis. Men ja, lidt skarphed, det er vel det, der mangler i dag. Du ruser selv, Kevin Stuhr Ellegaard, i dag. Du stod også en god kamp, og I havde nok at se til også med første divisions topscoreren Jeppe Kjær foran. Hvilke aftaler havde I lavet? Vi vidste jo godt, hvad han ville. Men man kan sige, at der blev ikke rigtig ændret så meget i forhold til sidste kamp. Jeg er glad for, at jeg kan ligge og bidrage ved at sweep ned bagi. Det er lidt det samme, som kom i spil i dag. Så jo, han får en enkelt chance, men jeg synes egentlig, at aftalerne var meget det samme, som det var i sidste kamp. Og det var, at jeg skulle være vågen ned bagi. Morten Mølkær, nulløsning her på Helsingør Stadion i dag. Er du tilfreds med resultatet? Nej, jeg synes, vi har mulighederne og chancerne til at tage alle tre point. Jeg synes, vi spiller en rigtig god første time, sådan i cirka, og der har vi godt med muligheder, både i første halvleg og en triple chance i anden halvleg, og en enkelt stor ud over det, så vi skulle have scoret en kasse. Jeg synes, efter en time, der kommer Helsingør ind og trykker os lidt for meget til, hvad vi kunne acceptere, og der får vi brugt deres momentum igen i det sidste kvarters tid, og får kriget et point hjem der. Det bliver til gengæld til sæsonens første clean sheet. Hvor meget betyder det, når vi ikke selv kan få hold på bylden? Ja, det er rigtig vigtigt at få et clean sheet for vores defensiv. Det viser, at der er noget bund i det, vi laver, og det har vi jo ikke selv været i tvivl om, men der skal jo, som sagt sidste uge også, der skal nogle resultater til for at blive ved med at bygge på. I lagene i spillet, og spillet i dag var også bedre, end det har været i de forgangne par kampe. Sommer og Mike Vestergaard får fuld tid inde på midtbanen. Et par ord omkring deres præstation i dag. Jamen altså, de løber jo solen sort, de to herrer. Det gør de jo hver gang, og det er en fornøjelse. Både for os ude, der står og kigger ind på det, men også for deres holdkammerater derinde. Det er jo ikke fordi, de lykkes med alt, hvad de laver på bolden. Vi kunne godt være bedre til at vende op og holde et større tryk på Helsingør. Men jeg synes, at de binder vores hold godt sammen. Både offensivt og defensivt, og har også en tilpas hårdhed i deres duelspil, som også holder Helsingør stangen. Og nu ubesejret i 5 kampe i streg. Hvad skal vi hæfte os ved frem mod Hvidovre-kampen i næste uge? Ja, men vi skal hæfte os ved, at vores defensive fundament er godt på plads, og så skal vi have arbejdet lidt videre på vores offensiv, så vi får puttet nogle kasser ind igen. Men det kommer ud for det hårde arbejde, alle spillerne ligger i det, og det har været et godt flow, vi er inde i nu, og det skal vi selvfølgelig holde fast i for enhver pris.